Hverdagsrehabilitering. Måden er at fokusere på, hvordan vi kan støtte Kurt til at øge sin selvstændighed, reducere frygt og forbedre hans livskvalitet. Selvstændighed er afgørende for Kurt velvære. Reducere frygt. Frygt kan ændre Kurts evne til at engagere sig i dagligdag. Forbedre livskvalitet. En central mål er at forbedre Kurts livskvalitet gennem sociale aktiviteter, sund kost og regelmæssig motion. Positiv påvirkning fra nettet og nære redaktioner spiller også en vigtig rolle i at fremme hans trivsel. En struktur og tilgang til daglig aktivitet kan fundamentalt forbedre livskvaliteten og selvstændighed for personer i rehabilitering. For eksempel morgenrutiner. Øvelsen, det er tilpasset Kurt og afgørende for at forbedre hans fysiske formål. Social aktivitet. Involvere i social aktiviteter som netværk og kommunikation, styrke social forbindelse. Disse aktiviteter reducerer følelsen af isolation og fremmer mental sundhed, hvilket er centralt i rehabilitering. Ernæring. Sund kost er fundamentalt for at opretholde energi og helbred. En korrekt ernæringsplan kan støtte Kurt i hans rehabilitering, idet den fremmer fysisk og psykisk velvære. Teknologi, støtte og motivation. Rehab i digital træning. Det er en teknologi kan man anvende til at hjælpe Kurt at gøre det muligt for Kurt at træne i eget tempo og føle sin fremskridt. Der er nogle velfærdsteknologi og medicinhåndtering. Det kan hjælpe med overholdende medicinregime, hvilket mindsker risiko og forbedrer sikkerhed. Video kan få social kontakt. Regelmæssig social kontakt med familie og venner kan reducere følelse af isolation og fremme social interaktioner. Motiverende samtaler fokuserer på at støtte Kurt i ændringer i hans livsstil ved at fremhæve hans styrke og opstille realistiske mål, hvilket øger hans engagement og vilje. Forandring i hjælp. Stort set er det støtte Kurt gennem de forskellige fag og ændringer. Det nødvendiggør justeringer af strategi og mål i henhold til hans fremskridt.